Circularity Gap Report har fået virksomhederne til at forstå, at vi er nødt til at gøre noget anderledes. Nogle af de barrierer, som dansk erhvervsliv står overfor i forhold til at handle ind i den grønne omstilling, det er dels mangel på viden og overblik i forhold til, hvad er det for nogle mulige løsninger, der er derude, som man kan begynde at arbejde med. Og samtidig er det også en mangel på viden om, hvem er det, der har de samme udfordringer, som virksomhederne selv har. Den grønne omstilling, den skaber faktisk nye samarbejder på tværs af industrier, som vi ikke har været vant til tidligere. Fordi når alt kommer til alt, så er det de samme typer af ressourcer, de forskellige industrier bruger, og derfor er det de samme typer af løsninger, vi skal udvikle sammen. En virksomhed kan ikke lykkes alene i at skabe en omstilling. Vi har brug for hinanden. Vi har brug for samarbejde. Og det er let at konstatere, men det er enormt svært at praktisere. Alle brancher kan samarbejde med os om at skabe fremtidens cirkulære løsninger. Vi arbejder med mange slags materialer, alt fra tekstiler, byggematerialer, plastik, kompositmaterialer og biobaserede materialer. Et eksempel, hvor vi har fået enderne til at mødes og skabt en fuldt cirkulær løsning, er arbejdet med vindmøllevinger. Vindmøllevinger er kompositmateriale, der er udviklet til at være utrolig stærkt, så det kan holde i mange år, og derfor er det også utrolig svært at genanvende. Men vi har i samarbejde været i stand til at udvikle teknologi, der gør det muligt at genanvende vindmøllevinger til nye vindmøllevinger. Det, som virksomhederne kan bruge Teknologisk Institut til, det er dels, at vi kan være med til at give noget viden og noget overblik i forhold til, hvad der er for nogle løsninger, der allerede findes derude. Vi kan også være med til at udvikle og teste nye løsninger. Og samtidig kan vi også hjælpe med at sætte virksomhederne sammen netop på tværs af værdikæder og på tværs af industrier og skabe konsortier, der gør en forskel ind i den grønne omstilling.